Det er sjovt at se jer to som dealer sammen og sætter sig og sådan noget. Nå, nu kommer det her. Hvad? NEJ! Valdemar, det er en kont! Hvorfor hopper du ind over mig? Det er flukkocharge. Hvorfor hopper du ind over mig, din idiot? Nej, det er faktisk ikke en kont. Din fucking idiot! Hvad for nogle flukkocharge, jeg har været med at tjene det? Nå, for fanden! Hvorfor fucking ind over mig? Hvad så? Plejede de der, plejede de? Han så slår du dem. Keyboard. Kutter duser. Duser, ja. Klar, giver søs op på, når man har brugt duser, der bliver op. Hvem prøvede du ud med shards? Lad os vi Reinhardt. De tænks at... Fanden, mand. Jeg skal gå bagud, så jeg kan heal dig. Det kan dræbe mig. Det kan vi ikke, at. Gå rundt om, gå rundt om, gå rundt om, gå rundt om. Hvor zigzagger du? Karl, vi er den eneste, der er der. Awesome. Terror på vej, Reinhardt er lige respawnet. Fuck, kom nu. Nej, jeg skulle kunne løbe. Det er mig. Yeah. I mean, for fuck's sake. Du har ultimate, Asper. Fuck. Jeg er på vej for satan. What? Løb nu ned på og rør den. I skal bare rør jeg den. Slået ind for et skud. Det var fandme uheldigt. Oh my god, Mercy, der er hun. Fuck, jeg kan ikke ramme hende. Jeg ikke noget skud. Fucking skillesyv, du fucking... Det er for helvede. Du fucking soldier. Så får jeg endelig reload. Jeg kan ikke ramme med min bog. Oh! Du får lige på mit ansigt. Soldier, svær og spille. Har du lyttet ikke til, hvad jeg siger? Red mig, red mig, red mig. Jeg kan ikke. GG, tak for spillet, jeg løber. Ja, det går nok, det er ikke vundet.